forstår man at være sådan stille og slappe af, så får man meget at se ude i naturen. Både på marken og i skoven. Men jeg kan til allersidst fortælle en lille historie, som slet ikke handler om et vildt dyr, men et dyr, som I alle sammen kender og kan komme nær, om en kat. Jeg gik tit ned til åen. Åen var ikke så langt borte fra mit barndomshjem, og der sad jeg tit og fiskede og havde medestangen ude med snøren. Der kom en kat. Det var en fremmed kat. Jeg havde aldrig set den før. Det var en stor, grå hankat. Den havde sorte striber, og striberne vred sig, når den store kat gik. Når man tog på ham, så var han varm, ligesom en sten, der ligger i solen. Hårene knitrede på ham, og det var ligesom, der sad en lille glød ude i spidsen af hvert hår, som lyste hvert eneste hår på ham. Hørte vi en hund i nærheden, så blev han høj og krum i ryggen, og hans hale blev så tyk. Han havde helt gule øjne, og midt i hvert gule øjne, der sad der en lille sort splint om dagen. Men når det mørknede, så blev hans øjne store og sorte. Når jeg havde fanget en lille abbor eller en skalle, så gav jeg katten den. Og jeg har aldrig set en kat æde en fisk så hurtigt. Nu er alle katte glade for fisk. Og når fiskemanden er i nærheden, så kommer de straks styrtende. Og det kan gå sådan for katte, de bliver så glade for fisk, at de selv giver sig til at fiske, og det kan de ikke tåle. Sådan gik det med fiskekatten her. Først skete det sørgelige en dag, at katten tog en fisk, der sad på krogen. Og da jeg ville hjælpe ham, for han fik krogen i munden selv, så flåede han mig i fingrene, og jeg måtte tage meget hårdt på katten for at få krogen løs. Og siden den dag, så ville han ikke være i nærheden, og vi var ikke så gode venner mere. Men han kom stadigvæk og sad lidt borte ude ved kanten af åen, og så begyndte han selv at fiske. Han sad med den ene pote ud over vandet, og så gjorde han poten lige så stor som en hånd, synes jeg. Og så huggede han poten ned i vandet og fik en lille fisk med op. Der kunne være længe imellem, men han fik næsten altid en fisk. Men efterhånden begyndte katten at springe ud i vandet, ligesom en odder. Han dykkede ned, og det var ikke altid, han fik en fisk, men en gang så jeg ham komme op med en gedde, der var så stor, så et menneske ville ikke kunne have spist den gedde en gang. Og det vil jeg næsten ikke tro, for jeg fangede næsten aldrig gedder der. Når han kom op, så rystede han så vandet, det sprøjtede til alle sider og regnede ned over siv og blomster der. Men efterhånden holdt han op med at ryste sig. Han slæbte fisken ind i græsset, og vandet drev af ham. Og så lagde han sig ned, når han havde ædt fisken og var meget træt, og nu kunne jeg komme ham nær. Og jeg kom hen til ham tit og tørrede ham med min trøje. Fiskekatten var blevet så mager nu. Og tit var hans øjne sort midt om dagen. Jeg kunne forstå, at katten var syg. Men jeg kunne ikke få ham til at holde op med at fiske. Han blev ved. Han fiskede også, når jeg ikke var der. Så var det en dag, at en dreng fandt en død kat over på marken. Han kom og kaldte på mig, jeg var hen og se på den. Og jeg sagde, at den kat kender jeg. Katten var lige så stiv som et stykke træ, og den var helt flad på den side, den havde ligget på. Den kat tager jeg med, sagde jeg, og jeg tog den med, og jeg begravede katten. Og så skar jeg en gren og skar et kors, og på det skrev jeg, her ligger fiskekatten.